Jeg hedder Lene, og det her det er Baby Steps Anbefaler. Baby Steps Anbefaler handler om baby- og børneprodukter, som jeg, Lene, har afprøvet, prøvet og gennemtestet i forhold til, hvad synes jeg egentlig om det her produkt til at bruge til min baby, mit barn, hvor funktionelt er det, hvad var godt, hvad var skidt, hvad kunne gøres bedre, hvornår fungerede det, hvornår var det et dårligt valg. Det er altså en serie af videoer, som er lavet til dig fra mig, hvor jeg har forsøgt at dele ud af, hvad jeg har ligesom oplevet med de her produkter. I dag skal vi snakke om pusletasken fra Baby Dreamer Copenhagen, som jeg har fået sendt i gave af dem her for nogle måneder siden. Og nu har jeg altså fået den testet godt igennem, dog ikke som en pusletaske per se, eftersom at Floke jo allerede var 2,5 dengang, jeg fik den. Men jeg har brugt stadigvæk blæ, og man skal have ret mange ting med, også når man skal på tur med en tumling. Så på den måde så har det egentlig haft samme funktion, som jeg synes og kunne huske, at det havde, da jeg var på barsel og skulle afsted med en pusletaske der. Der er selvfølgelig nogle ting, der er skiftet ud, og andre ting, som er det samme. I får her mine 5 ting, jeg elsker ved tasken, og 5 ting, jeg savner ved tasken. Og vi starter med første ting, jeg elsker ved tasken. Det er en rygsæk-taske. Det vil sige, at den har skulderstropper, så man kan have den på hen over skulderen eller have den på ryggen. Hvis man som mig er typen, der vikler eller går meget med bæresele med mit barn hjemme, så er det rigtig rart, at man ikke så samtidig med skal have sådan en skråtaske, skuldertaske eller taske med 2 stropper hen over armen, så man går og bliver trukket skæv. Men så kunne jeg have Floke på maven, tasken på ryggen, og så kunne jeg egentlig gå afsted uden at skulle have en barnevogn med og på handleture og sådan nogle ting. Udover skulderstropperne, så har den altså også en sidestrop her, så man kan tage den. Så man kan tage den skrå over armen, hvis man har lyst, men den kan også spændes ud, så den kan hænges hen over styret på vognen. Så når man går afsted, jamen så hænger den egentlig hen over styret, og så kan man let lige komme til den. Det var første gode ting, som jeg er vild med ved den her taske. En anden ting, som jeg synes er en super fed feature ved tasken her, det er, at den er inddelt i compartments, og at den kan lynes hele vejen op. Så man har altså tasken her, og så kan man lyne den hele vejen op. Nu roder jeg lidt ned i min taske her. Men så har man faktisk et puslemåtte. Så det er egentlig 2 ting i én ting, som jeg synes, der er rigtig fedt ved den her taske. 1. Du kan rulle den hele vejen op, så du har et puslebord. Så kan man lige tage sit pusleunderlag op her, lægge sit barn, og så kan man sidde og skifte dem. Nemt komme til sine blæer, nusseklude, hvad vi har kaldt dem, stofblæer, våde servietter, ekstra skiftetøj og diverse. Mega smart. Og den første ting, som jeg nævnte af de her 2 ting i den her, jamen det er alle de her rum, som der er rundt langs med kanten, som man nemt kan organisere sine ting nede i tasken. Lynlåsen her, som går hele vejen rundt, gør også, at man selvfølgelig kan ændre på, hvor lynlåsene samles. Så hvis man nu har den hængende skrå her, så er det lidt bøvlet måske, hvis alle lynlåsene altid sad hernede, så har man svært ved at komme i tasken. Men i og med, at der er 2 lynlåse, jamen så kan man faktisk bare køre den hele vejen om her. Sådan der. Og når man så har tasken hængende, så kan man nemt gå til den. Og komme til at kigge ned i tasken. Ting nummer 3, som jeg elsker ved tasken her. Den er virkelig rummelig. Der kan være afsindigt mange ting nede i den her taske. Den har et kæmpe rumfang. Det kan selvfølgelig være et problem, hvis man ikke forstår at begrænse sig, eller hvis man er typen, der fylder mursten i sin pusletaske. Men man kan virkelig få meget tøj og have den godt med i sin rygsæk. Man skal selvfølgelig bare være opmærksom på, at den også bliver tilsvarende tung.
Har man ikke så mange ting i, så er der altså mulighed for, at man kan justere her med sådan nogle sidespænder, så rumfanget bliver en lille smule mindre, og så tingene ikke ruder rundt på samme måde ned i tasken. Det kan jeg også rigtig godt lide. Og så også, at den er så rummelig. Især når man bruger den som rejsetaske efterfølgende, så er det bare mega fedt, at man kan have faktisk næsten have weekendtøj med til sig selv og til et barn. Plus minus. Men hvis man er typen, der pakker let og tænker, at jeg skal afsted til en enkelt overnatning eller to, jamen så kan man være i rygsækken her. Det synes jeg er super fedt. Ting nummer 4, som jeg synes er rigtig sejt ved den her taske, det er, at det er dansk design. Det er Økotex certificeret, og de har lavet dem med tanke på bæredygtighed. De fås også i andre udgaver end den sorte model, jeg har her. De har blandt andet en model, der er lavet i kork, som også er en super, super flot pusletaske. De er vandafvisende, og man kan faktisk ikke rigtig se på den her, at den bliver brugt hver evig eneste dag til at handle varer i og have den med ud i regnen og alting. Så dansk design, når det er bedst i materialevalg. Det sidste, som jeg gerne vil nævne i forhold til, hvad jeg godt kunne lide ved den her taske, det er prisen. Og prisen, det er jo altid sådan en, enten så er det elsker, eller så er det savner. Det er ikke sådan en, man ikke nævner. Jeg synes, at prisen er fair. Det er dansk design. Det er gennemtænkt. Det er udmærket håndværk. Den koster... jeg tror, jeg har set den til. Den ligger på omkring de 6,99, så det er ikke en billig pusletaske. Man kan få dem til 200-300 kroner, hvis det er det, man søger. Men det er heller ikke den dyreste pusletaske på markedet. Så den ligger sig egentlig rigtig fint midt i feltet. Og det er også det, man får af sådan sturdiness. Fordi den er en lille smule flimsy. Så den ligger prismæssigt rigtig fint i forhold til, hvad man får af kvalitet og funktionalitet ud af tasken her. Så det er også en ting, jeg elsker, og jeg vil helt klart vælge den her taske til, når jeg skal på barsel en gang igen. Fordi det er en super lækker taske at arbejde med og bruge. Så har vi 5 ting, som jeg savner ved tasken her. Og der vil jeg gerne starte her om foran. Der er en lille fin lomme, og i starten der har jeg været rigtig glad for den her lomme og tænkt, det er smart, der kan man have sin pung og sine nøgler og alle de der små ting, som man indimellem lige skal bruge, og man ikke lige har lommer til. Og det er skidesmart, når den hænger på et, hvis vi siger, at jeg går afsted her med en barnevogn, så hænger den her på styret. Så hænger lommen egentlig sådan, så jeg for det første kan se den, og jeg nemt kan komme til at dykke ned i den og få fat i mine ting. Det er smart. Det er ikke så smart at have sine ting i den, når man har den på ryggen, fordi den er virkelig nem at tilgå, uden at det bliver opdaget. Så det er altså også en ret udsat lomme. Der kunne jeg godt have ønsket mig en tilsvarende lomme, et mere strategisk sted i forhold til, at bruge den som rygsæk. Men det er nok også bare mig, der er typen, der aldrig har lommer, og hvis jeg har en stor rygsæk på, så vil jeg ikke også have en lille taske med, hvis jeg kan blive fri. Så vil jeg gerne bare kunne putte tingene ind i den store lomme, og så, eller i den store taske, og så ligesom have det at holde styr på. Jeg tænker, jeg har rigeligt at holde styr på med både børn og mig selv og alle mine genstande. Så det er altså en ting, som jeg synes, der er lidt ærgerligt, at der ikke er en lomme et sted, som er lidt mere mindre udsat end den her. Ting nummer 2, som jeg savner. Jeg savner en lille smule mere padding på skuldrene, fordi i og med, at rumfanget på tasken er så stor, så kan man også fylde rigtig meget i den. Og den er meget blød. Flimsy, kaldte jeg den. Og det samme er ryggen her også. Så hvis man har fyldt et eller andet i, som ligger og bumler og buler, og en bidring af en eller anden art, eller noget andet hårdt hernede i, jamen, så kan man mærke det i ryggen ud igennem stoffet her. Så der skal man i hvert fald lige være opmærksom på, når man pakker den, hvordan man pakker tingene. Og også i forhold til, at stropperne ikke er så brede, ikke er så polstrede,
jamen vægten bliver meget punktvis lige der. Men bryststroppen her, den lever trods alt op til sin værdi og sørger for, at stropperne sidder stabilt på skuldrene. Jeg kunne bare godt have tænkt mig en lille smule mere padding. Ting nummer 3, som jeg savner. De her rum, som jeg snakkede så meget om før inde i tasken, som jeg synes var mega smarte til i forhold til organisering, især når man har den på som rygsæk, har desværre en tendens til, at når man har den hængende her og går meget afsted, altså falder tingene ud af rummene, så man alligevel lidt ender med at have tingene liggende i en stor pærevælling inde i tasken. Men jeg kan bare ikke rigtig se heller, hvordan man skal kunne forhindre, at det sker, uden at man også så kommer til at lave stropperne så stramme hen over de ting, man putter i, at det ikke er, at man ikke kommer til at bruge det, fordi det simpelthen er for bøvlet at få en blæ fri. Det skal også trods alt være nemt. Så det er hele tiden sådan en gylden, hvor mange blæer har man med, og hvor meget, hvor grundig, hvad vil jeg sige, er man omkring det. Men det er en mindre ting. Tingene bliver trods alt nede i tasken. Det er bare lidt ærgerligt, at man måske har brugt lang tid på at stå og sortere dem. Og hvis man så ikke putter nok i, jamen så falder det bare ud af de der lommer, lige så snart man hænger den på siden. Fjerde ting, som jeg savner ved tasken her, er nogle detaljer, eller noget farve, eller et eller andet, som skiller sig ud fra at være en sort nylon-taske med en sort lynlås med, nu ved jeg godt, at man kan få læderstropperne på de forskellige modeller i forskellige farver, så der kan man trods alt selv gå ind og vælge en lille smule detalje. De har også lavet remmen her i forskellige farver. Men når man ser på, hvad der ellers er af danske store brands derude, som er nærmeste konkurrent til, altså prisklassemæssigt og kvalitetsmæssigt, så er der i hvert fald flere detaljer på nogle af de tasker. Og et materialevalg, som er knap så meget nylon, det er til gengæld virkelig vandafvisende, så det er rigtig praktisk. Men er man mere til det er lidt mere feminine, så er det her nok ikke tasken for dig, fordi den er praktisk. Jeg elsker praktisk. Jeg går i løbebukser og sweatshirts hele dagen. Det er en taske for mig. Er man mere kjole og feminin blomsterprint, så vil man måske synes, at den her var lidt kedelig. Men det er jo et valg, vi heldigvis alle sammen tager om, hvad er det for et look, vi godt kan lide. Jeg kan godt lide looket på den her. Det er ikke sikkert, at du kan det. Den sidste ting, som jeg savner, det er flere rum op i højden her. Der er rigtig mange rum nede i det her niveau i tasken, men de er rigtig svære at tilgå, når så man har stoppet ting oveni. Alle de her små ting, som man måske ikke har lyst til at skulle ligge ude i den her lomme, men man gerne vil kunne komme til forholdsvis hurtigt, når man har den på ryggen. Jamen, de kunne meget vel sidde oppe i nogle små lommer lidt højere, som man måske kunne lyne eller knappe til, sådan som man lige havde en pung og sådan nogle ting. Der er en enkelt lomme heroppe. Jeg bruger den primært til legetøj, sutter og zinksalve, så derfor så vil jeg ikke samtidig med smide nøgler og mobiltelefon og sådan nogle ting derind. Så der kunne jeg godt have tænkt mig en pendant til det. Overall, så er det her en taske, jeg i høj grad anbefaler. Jeg synes, det er et fedt redskab, og jeg glæder mig til, at vi en dag skal have nummer 2, og jeg kan få lov til at bruge den her taske som pusletaske. Indtil da, så vil jeg blive ved med at bruge den hver dag til, når der skal på tur med Floke, på weekendtur til Jylland, når jeg skal over og handle vejen i Netto. Det her, det er min to-go-to-taske, og jeg elsker den. En lille bonusdetalje, som jeg også synes er rigtig fed, især nu hvor Floke han er blevet så stor, at han skal have en juniortaske, det er, at den findes i en matchende juniormodel, som mor og barn, eller forældre og barn, kan matche, når man går afsted. Det synes jeg er mega sejt, og jeg ved, at Floke han synes, at det er rigtig fedt at bruge sin taske, fordi den er man til mors og ligner fars. Så mega godt tænkt, Baby Dream of Copenhagen. Og tusind tak for gaven. Jeg værdsætter den virkelig hver evig eneste dag. Så det var, hvad jeg havde fra mig til dig i dag. Men kunne du tænke dig at se flere lignende videoer, så husk at trykke på den der subscribe-knap.
Jeg ved godt, at det er en lille ting, og vi siger det alle sammen, og det kommer jo også sidst i videoen, så det er ikke engang sikkert, at du stadigvæk er her. Men hvis du trykker subscribe, så gør det mig rigtig glad. Du må også gerne trykke like. Har du et spørgsmål, så skriv det ned i kommentarfeltet. Jeg håber, at vi ses i den næste video. Tak for i dag. Hej.